nu at snakke for fanden. Jeg skal lige zoome ind. Hvordan fanden zoomer man ind? Kan man ikke zoome? Har du måske sige en Velkommen til Vildbedand! Så går jeg helt tæt på dem. Har du startet i gang med dans for jer? Hallo, har vi sagt, at de skal give foran til sommeren, når vi skal snakke? Vi vil gerne præsentere dommer. Det tror jeg, de gør. Den første dommer her, det er Blotte Fy. Og den anden, det er Ole Henrik. Og den anden, det er Mal. Det første par er Mads Vas for Nillervade, kendt og kendt kok fra Lille Lund. Bum, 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 bum. Hvor fanden er danseren hen? Fanden, de ødelægger det hele, mand. Typisk, det lærer sig. Ej! Ej! Ej, men den er jo blevet så høj. Ej, fuck! Hun er stylter på! Dorte for helvede. Fuck, hun er genial. Ej! Er I klar? Ja! Dans. Nej, det bliver sjovt at se en dans til den. Okay, det er ikke den rigtige. Ser det tydeligt, hun er hårdt tilbage, hun er mere end Det er godt, Dorte! Og I så falder bagover! Lægger hun er staget over, ja. Helt sikker, men jeg tror jeg sover. For det kunne være en drøm, så jeg lever mig i armen igen. Det var så vildt at nogen på et tandbud. Damn, til Martini i hånden og skub for Gucci. Jeg ser det for mig nu, det er ikke der sushi, man. Hun er på gulvet, nu shake i hovedet. Jeg kigger på mig sådan noget, jeg gjorde det forkert. Og hun var på sig selv, hun er langt fra til her. Skal jeg gå lige senere tilfældigt? Jeg slapper af, jeg føler mig heldig. Natten er ung, og pigen er smuk. Ej, hvor fed. Sådan færdig. Og så vil jeg se det andet par på gulvet. Det er professionelle danser, Vicky Joes søster, Helly Jo, plus Oxen fra Hammer, Bobby Balle. Ja, for den som får. De skal altid ligge. Nej, det er hot. Er det? Ja. Og det de har bygget om på, det er jo ikke rigtigt sådan der. Jeg sidder tilbage, vinduet ned, for du er mørk. Så mig nu, med mig ned. Vi har det godt, hun blæser, fan det er hot. Vi kører rundt på byen, og så er det der selv. Og jeg har følt det før, det er så nyt. Og smiler og spørger, om vi ikke skal tage tilbage til byen. Og hun er det, hun gør, på grund af de ting, hun gør. Ved mig, når det knuser, altid er smuk. Hun gør, så mig stille, natten er vores, så mig selv at gå frem og tilbage. Fra side til side, lad mig selv at gå op og ned. Kom nu, lige ved, lad mig se jer tid på din krop. Baby, jeg vil så. Temperaturen stiger for det hot, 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 hot. For mange mennesker, der danser og fester. Mange danser tættere, bassen pumper, mangler luft. Jeg var hendes læber, skrider videre, så udmænder. Hun tager med mig, det er så højt uden for sidder. Drøber, varmen trykker, hvor går vi hen, der er ikke det vi kan. Vi gør der i et springvand, vokser. Jeg kan mærke hendes krop, det gør mig højt, jeg kan ikke blive mere hot. Vandet fordamper på vores hud, vi svælger tanker. Det så videre ud, vi kigger på hinanden. Jeg ved banker, stopper op. Så vil vi gerne have Niels P. og Dorte på gulvet. Så jeg vil lige få en kommentar på nummeret. Dorte, du ryster røven for lidt. Niels Peter, du sender alt for mange skrueblik ud. Det går ikke. Du sætter simpelthen alt fokus på Dorte her. Det er godt, Niels Peter.
Ole Henriksen. Jo, det er godt lide din stylter lige så høj som Niels Peter. Det vil jeg godt lide. Ja, vi kan godt lide det alligevel. Jeg skal lige sådan løbe ind i tingene. Og Amalie. Jeg skal lige vide, hvad størrelse bruger du sko? Okay. Ja. Okay. Så vil jeg gerne have det andet par på gulvet. Fint skal det være. Bo, jeg sender alt for lidt skrueblik ud. Du kigger alt for meget ind på Helle. Det går ikke. Han er bare så lækker. Ja, det ved vi godt. Men, det er ikke nogen af undskyld. Det er sjovt. Du ser godt ud i de der bukser der. Vi danser kun det samme. Kun det samme. Kan godt lige lave noget mere. Nej, det ved jeg. I skal ned og op igen. Godt. Okay, det kunne vi forsøge. Nu skal vi have første pars point. Flotte fyre giver. Ole Henriksen. Ej, ikke. Amalie. Så vil jeg gerne have det andet par. Hvad giver det så? Pointe for dommeren. Kan Amalie blikke det sammen? Ole Henriksen. Og Amalie. Det er slut. Det er færdigt. Vi skal op igen. Vi skal præmie. Hvem har præmierne? Eller præmie. Præmie. Nej, det er nu bare vinde, ikke? Og vinderen er fra 2. Bo og Helle. Præmier. I skal have præmier. Rytter. Præmier. I skal have medaljer. Hvor satan. Gør de det?